Øj, fantastisk. Ej, de står så imod det hele. Ej, det er vildt, det der. Og de bliver ved og ved og ved og ved. Og så kommer der et fejl fra kineserne til sidst. Det er helt aldeles fænomenalt, at koreanerne kan komme tilbage og vinde sådan en duel her, hvor de var helt ude i hampen flere gange undervejs. Kaster sig frem fra side til side. Helt aldeles fantastisk. Og dernede er det ikke. Og nede at sidde. Så er det makkeren Jung, der kaster sig frem og tilbage. Og så er de meget tilbage i defensiven og tager imod det hele og kaster sig en gang til. Ja, man kan kun sidde og grine.